Gennem familie og venner, så har jeg kendt det kirkelige og også præstejobbet gennem hele min opvækst. Men det havde måske nærmere den modsatte effekt egentlig, at jeg tidligere tænkte, at jeg skulle i hvert fald ikke være præst. Jeg skulle have alt muligt andet at gøre med kirken, men ikke lige være præst. Da jeg var ung og gik i gymnasiet, der valgte jeg valgfag og sådan noget videre efter, at jeg ville være ingeniør. Og så var det måske nok først, da jeg så kom væk fra andre og fik tænkt lidt mere selvstændigt over tingene, at jeg pludselig opdagede, jamen jeg kunne godt se mig selv som præst. Jeg kunne se, at der var en opgave i folkekirken. En opgave med at komme ud og møde mennesker og fortælle om den tro, som jeg kender. Vores omgangskreds er selvfølgelig påvirket af, at jeg er præst, fordi at jeg bor her i byen som præst og har en stor omgangskreds med mange mennesker i kraft af mit arbejde. Konfirmander og konfirmandforældre og forældre, som kommer med deres børn for at få dem døbt, og ældre mennesker, når jeg har begravet en ægtefælle. Så der er selvfølgelig en stor kontaktflade der, som er både professionel og personlig. Det er jo noget af det specielle ved at være præst, at det er jo ikke sådan, at det er bare et job, og så klokken 4, så er jeg en anden. Jeg er mig, og det er jeg hele dagen igennem. Jeg er selv opvokset i folkekirken, så for mig er det naturligt også stadigvæk at være i folkekirken. Jeg har gode venner i den katolske kirke, og møder jævnligt mine kollegaer her i byen fra både den katolske kirke og fra baptistkirken, mødte i min studietid. Og jeg vil sige, i alle de forskellige andre kirker, der har jeg fundet folk, som jeg havde det rigtig godt med, fordi vi havde rigtig meget til fælles. Men jeg har også fundet nogle forskelle, som har gjort, at jeg har tænkt, at det var ikke lige mig. Den katolske kirke, for eksempel med hele deres tanke omkring helgendyrkelse, hvordan der er nogle mennesker, som er bedre end andre og har en lidt højere status og kan bedes til i efterlivet. Det har været nogle af de ting, som har gjort, at jeg har sagt spændende, men jeg er nok mere en folkekirkemand. Det er altid svært at kigge ind i fremtiden. Og jeg har faktisk også flere gange tænkt over, at karriereplanlægning er noget andet som præst end i alle mulige andre erhverv. Altså, jeg har venner og familie, som arbejder inden for ingeniørfaget og med forskellige økonomiske ting. Og de skifter jo jobs hvert anden, tredje, fjerde år og hopper videre til nye stillinger og tænker virkelig over, hvor de er på vej hen. Og det har jeg kunnet mærke, at det tænker jeg ikke over på samme måde. Jeg er her i det her sogn, og det er ikke sikkert, at jeg er her på livstid. Det er ikke sådan noget, jeg går og planlægger efter og sigter efter og har et mål med, at om 10 år, så er jeg et helt andet sted. Måske er jeg, men ikke nødvendigvis.